til af Johannes Jørgensen. Mine dage er bundne i drømmesart spind af fattige minder, der sagte lige stiger som engdamp mod kvæld, og af længsel, der viger ud mod et kys på en blysom kind. Vores sarte minder med vemodig duft, minder om smil og minder om leje, og et ansigt med lød som mig nattens blege soldrøm, der blunder i blånende luft. Mig fanger ej mere nogen bloddunkel mund. De kvindebliks ildblink forbi mig svirer. Der er sang i min sjæl og klange som dirrer og stille ord fra en skumrende stund. Der er bløde toner i månesart spind, og sagtelig sang er en mørkningsvæg stemme. Jeg nippede en vin, jeg evner ej glemme, i et varligt kys på en blysom kind.